Simon Grønvald, en vanvittig spændende kamp at se med masser af tempo. Måske nogle slutcifre, der lyver lidt. Hvad er dine tanker omkring det? Jo, to hold, som er fremad igen i dag. Rungsted får en god start og bygger egentlig videre på det, synes jeg. Vi får ikke rigtig det der mål, som vi egentlig har brug for. De står godt i banen i dag. Vi har egentlig chancer, men får ikke scoret i dag. Nej, for jeg skulle lige til at sige, det er jo ikke en kamp, hvor I faktisk ikke får skabt chancerne. Der er masser af chancer begge veje. Hvad bliver udfaldet, man kan sige? I dag, der kommer de op på de tre mål, som det ikke er lykkedes, som de andre kampe. Er det den, der bliver afgørende, tror du? Ja, helt sikkert. Det er jo selvfølgelig svært at hente en 3-0-føring. Rungsted sidder godt på det i dag. De spiller godt, det må man gerne bare give dem. De var klar i dag på hjemmebanen, og det skal vi se, om vi kan være lige så klar næste gang på vores. Ja, på søndag så er det hjem igen, hvor I har haft det rigtig godt her i den her serie i hvert fald. Og hvad er det for nogle små tweaks, I skal have lavet på søndag i forhold til den kamp i dag? Jo, vi skal lige snakke om egen zone. Det var bare ikke godt nok i dag. De får seks mål. Jeg synes også, de er meget effektive på deres chancer, men vi skal lige have set noget video igennem, og så se, om vi kan rette op på det. Tusind tak for tiden. Tak.